Okay, Jørgen til. Skål, Røg! Nå, han hjem. Nej, hold nu kæft, Peter. Jeg vil bare lige sige skål, ikke også? Skål! Hvad skal du holde tale, Røg? Nej, det er på min tale. Ja. Nej, det skal. Det skal du. Nej, det skal jeg ikke. Jeg løfter bare skål. God tale. Sådan der. Godt, Røg. Nå, Åbn den. anden fra alle, eller hvad? Skal vi have det? Ja. Tak nu op. Den skal tø i. Vi skal jo gå lige om lidt, så det var ikke noget. Jeg har shot med. Jeg skal nok gøre det. Tak, Røg. Den er jo ikke med. Jeg vil have det. Nej, det er lige mig, det. Okay, nu bliver det lidt for Jeg meget. tager med altså. Han driller. Det kan jeg godt se. Hvad fanden er det? Læs på den. Så begynder han også smadre ned i bordet. Hvad er det? Hvad er det? Nu hælder en flaske tequila i, så sætter du den på køl. Så Sådan er er det det. margarita dagen efter. Jeg har fødselsdag i morgen, ved du godt, ikke? Morgenmad, Røg. Og det samme der. Bare med jordbær, se. Det står Røg, bag. Jordbær, der er kiwi. Der står Så er der bag. ingen undskyldning mere. Så er der fest derude, du. Der står bagved, hvor meget du skal have lige og sådan noget. Røg, du skal smile nu. Du vender den om. Røg, det er nu, du skal smile. Jeg ser bare. Nej, der er sådan nogle streger med, hvor meget du skal lige der. Det er da meget pænt. Bagved og Lige så tak. til venstre. Ja, jeg er super glad. Går vi nu? Hvad? Nå, tak. Sikker. Ellers skal vi gå nu, så vi er her. Jamen, jeg ser mange tak. Nej, vi venter lige lidt. Mange steder, jeg drikker. Røg, det er også lidt. Jeg kan godt lide